Glædelig advent og velkommen til gudstjeneste. Vi skal i dag være sammen om, man kan sige, i den her mørke tid, der skal vi være sammen om, at vi, der sidder i mørke og dødens skygge, har fået en trøst, et håb. Gud har oprejst os frelsens horn. Og det her med frelsens horn, det er noget, som Zakarias siger i en lovsang, efter at han har fået sin søn, som er Johannes Døberen. Og det er det, vi skal beskæftige os med i dag, at Gud har besøgt sit folk, er kommet til os i mørke og dødens skygge, og har oprejst os frelsens horn. Nu skal vi bede sammen. Lad os alle bede. Herre, jeg kom ind i dit hus for at høre, hvad du vil tale til mig. Opluk nu ved din Helligånd mit hjerte, så jeg dit ord kan lære at angre mine synder. Tro på Jesus Kristus, og hver dag styrkes og bevares i denne tro. Amen. Vi synger, det er advent for mig. Når jeg står i dit kirkerum, jeg forundres bliver stum. Her er fyldt med din ro og fred, her er lys i ventetid. Jeg fatter det ej, men det er advent for mig. Verden skalver i stress, og jeg skaber længsel hver en dag. Håbets lys du engang har tændt, former sind mod himlen vendt. Jeg fatter det ej, men det er advent for mig. Kære brudgom, hent os snart, lampeolien står parat, sukkende efter kimmerklang, bryllupsklokkers frydesang. Jeg fatter det ej, men det er advent for mig. Banet nu er din vej og jævn, revnet forhæng er dit levn. Dine lys skinner herligt ud, som et lysvalg er du Gud. Jeg fatter det ej, men du er advent for mig. Jeg fatter det ej, men du er advent for mig. Herren være med jer. Og Herren være med dig. Lad os alle bede. Vor Herre Jesus Kristus, vi der sidder i mørke og dødens skygge, vi kalder på dig, for du har tændt et håb i os, og det lyser i mørket som en morgenrøde. Kom til os, Herre, lad lyset bryde igennem, så vi med glæde kan takke dig og fortælle om det, som vi har set og hørt. Er du den, som verden håber på og længes efter? Du som var og er og som kommer, hvor frelser er du fra evighed og til evighed. Amen. Denne hellige lektie skriver profeten Esajas. Trøst mit folk, trøst det, siger jeres Gud. Tal til Jerusalem, råb til hende, at hendes hoveri er til ende, at hendes skyld er betalt. For af Herrens hånd har hun fået
dobbelt straf for alle sine synder. Der er en, der råber, ban Herrens vej i ørkenen, jævn en vej for vor Gud i det øde land. Hver bjerg skal hæves, hver dal skal hæves, hvert bjerg og hver høj skal sænkes, klippeland skal blive til slette og bakkeland til dal. Herrens herlighed skal åbenbares, og alle mennesker skal se den. Herren selv har talt. Der var en, der sagde, råb, og jeg svarede, hvad skal jeg råbe? Alle mennesker er som græs, al deres herlighed som markens blomster. Græsset tørrer ind, blomsterne visner, når Herrens ånde blæser over dem. Ja, folket er græs. Græsset tørrer ind, blomsterne visner, men hvor Guds ord forbliver til evig tid. Amen. Og skru til plads igen. Vi synger nummer 78. Blomstre som en rosengård, skal de øde vange. Blomstre i et gyldent år, under fuglesange. Mødet skal i stråledans, Libanons og Karmels glans. Sarons yndighed, ryster med ej noget knæ, ingens hænder synke. Skyder hvert udgåret træ, glatter sig hver rynke. Rejser sig det faldne mod, rinder let uroligt blod. Frygt og sorg forsvinde. Herren kommer, Gud med os, troen på ham bier. Byder vil han fjenden trods, som sit funds befrier. Alt betales på et bræt, fjenden sker sin fulde ret. Folket dobbelt nåde. Skæres for den sorte stær, skal der øjne mange. Døve øren fjernerne, høre fryd og sange. Som en hind, der springer halvt, stammer som formålløs gjald. Løfter klart sin stemme. Så i Herrens helligdom, grande sejrs både. Tiden rent og dagen kom, med Guds lys og nåde. Med den Guds og Davids søn, som går ind i lysålen. Paradis ære med vor høje drot, med hans ånd til lige. Sammen de gør alting godt i vort himmerige. Døve selv på gravens bred, øren for at høre med. Stumme slæber synge.
Møde skal i stråledans, Libanons og Karmels glans, Sarens yndigheder. Vi vil rejse os og lytte til epistlen, som skriver apostlen Paulus i sit andet brev til korinterne. For vi prædiker ikke os selv, men Jesus Kristus som Herren, og os selv som jeres tjenere for Jesus skyld. Til Gud, der sagde, at mørke skal lys skinne frem, han har ladet det skinne i vores hjerter til oplysning og til kundskab om Guds herlighed på Jesu Kristi ansigt. Men denne skat har vi i lerkar, for at den overvældende kraft skal være Guds og ikke vores. I alt er vi trængt, men ikke stængt inde. Vi er tvivlrådige, men ikke fortvivlede. Vi forfølges, men lades ikke i stikken. Vi slås til jorden, men går ikke til grunde. Altid bærer vi den død, Jesus led, med i legemet, for at også Jesu liv kan komme til syne i vort legeme. Amen. Og lad os bekende vores kristne tro sammen. Vi forsager djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber. Vi tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfar til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfart til himmels, siddende ved Gud Faders den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Vi tror på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Amen. Den ej med al sin magt, os råkke fra og dobbens pagt, men givet al vor længsel må til dig alene stå. Vi synger nummer 89. Sidder i mørket, i dødsenglens skygge, for natten om advent er terrerne lang. Vi længes mod morgenens lykke, mod solopgangstimen med fuglenes sang. Til Herren har svoret at komme i ordet med styrke, med al magt i hånden til steder, som næver vort håb og som bærer vor glæde. Nu sidder vi stumme og venter på stunden, da Herren vil komme, besøge sit folk og lægge os levende lov, sang i munden. Guds ånd fra det høje vil være vor tolk. Hvor vantro skal vie, Guds sol skal der
stiger med budskabet, ingen skal utrøste græder. Det nærer vort håb, og det bærer vor glæde. Befriet bliver vi for hver eneste fjende, selv fjenden, der har vore hjerter besat. Der lærer Gud selv os vor frelser at kende. I ordet der lyder, din søn er forladt. Der synger vi stamme, en sang der kan rumme det ord, hvor Guds mægtige ånd er til stede. Som nærer vort håb, og som bærer vor glæde. Og Gud skal vi tjene med fryd alle dage, for uden al frygt skal hans åsyn vi se. Han leder vor fod af den vej vi skal drage, til freden der heler vort suk og vor ved. Gud selv i hu kommer, som frelser og dommer. Den pagt der ej rokkes af ny eller nede. Den nærer vort håb, og den bærer vor glæde. Så er der børnekirke nu her, hvis der er børn, der vil med til det. Lad os bede. Herre, vi beder dig om, at du må komme til os, der sidder i mørket og dødens skygge, og du må lade solopgangen fra det høje lyse ind i vort mørke. Vi beder dig også om, at du må gå med børnene, og at de også må få lov til at se noget af lyset fra dig. Amen. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Lukas. Vær lovet for sit glædelige budskab. Johannes' far, Zakarias, blev fyldt med Helligånden og profeterede: Lovet være Herren, Israels Gud, for han har besøgt og forløst sit folk. Han har oprejst os frelsens horn i sin tjener Davids hus, sådan som han fra gammel tid har forkyndt ved sine hellige profeters mund, at frelse os fra vores fjender og fra alle dem, som hader os, og at vise barmhjertighed mod vores fædre og huske på sin hellige pagt. Den ed, han tilsvor vor fader Abraham, at fri os fra vores fjenders hånd, og give os at tjene ham uden frygt i fromhed og retfærdighed, for hans åsyn alle vore dage. Og du, mit barn, skal kaldes den højestes profet, for du skal gå foran Herren og bane hans veje, og lære hans folk at kende frelsen i deres synders forladelse. Takket være vor Guds inderlige barmhjertighed, hvormed solopgangen fra det høje vil besøge os, for at lyse for dem, der sidder i mørke og i dødens skygge, og lede vores fødder ind på fredens vej. Drengen voksede op og blev stærk i ånden, og han var i ørkenen til den dag, da han skulle træde frem for Israel. Amen. Ja, adventstid er jo sådan en hyggelig tid. Vi hygger os med pebernødder og med sød julemusik og god mad og hyggelige lys og julegaveindkøb. For nogen i hvert fald ved jeg, at det kan være hyggeligt med julegaveindkøb. For andre af os er det måske knap så hyggeligt. Men alting er jo egentlig meget hyggeligt og meget godt.
Sådan er det for de fleste, og så er det alligevel ikke alle, som synes, at det her det er en skøn tid. Fordi vi lever også midt i en virkelighed, som jo er barsk nok i sig selv. Og man kan faktisk godt midt i al den her hygge gå glip af det vigtigste og faktisk det bedste i adventstiden. Og det er det, som vi skal fokusere ind på i dag. At der er et helt fantastisk budskab til hvert menneske. Og det handler om den alvorlige virkelighed, vi lever i. Og ikke bare hyggen, men alvoren i, at vi lever i mørke og i dødens skygge. For mange er juletid også en tid, hvor det er særligt nærværende. Hvor man mærker savnet over den, man har mistet. Det kommer særligt nær i juletiden. Eller smerten over ødelagte relationer. Jeg har siddet mange gange med forhærdede kriminelle i fængslet, som har grædt over, at de i julen ikke kan se deres familie. Eller hjemløse, som græder over, at de har mistet kontakten til deres familie. Fordi det er rigtig barsk og hårdt. Og det er en del af syndens verden, og en del af dødens virkelighed. Og det er ikke kun i samfundets bund, det gør sig gældende. Det tror jeg, at der er rigtig mange mennesker, der oplever alle vegne. Synden og døden, som raser i vores liv. Og så siges det så fra det gamle testamente, trøst mit folk, trøst det, siger Herren. Og hvad er så trøsten? Jamen, der er ligesom 2 ord, som går igen i alle de tekster, som vi har læst indtil nu. Og det er døden og synden. Vi hørte om det i den gamle testamentlige tekst, det her med, at mennesket er som græs, der visner. Altså, det er jo lidt mærkeligt. Han hører en, der siger råb, og så spørger han, hvad skal jeg råbe? Og det, han så skal råbe, det er, råb, at mennesket er som græs, der visner. Altså, hvorfor skal det råbes? Men det kan jo godt være noget, man kan gå rundt og glemme, måske. At det er vores virkelighed, at vi visner og dør. Og så hører vi så det glædelige budskab fra evangelieteksten. For os, som er i døden, der er det sådan, at han vil besøge os og lyse for dem, som sidder i mørke og dødens skygge. Det andet nøgleord, det er altså synden, som vi også hørte om i den gamle testamentlige tekst. Tal til hende om, at hendes hoveri er til ende, hendes skyld er betalt. Eller det er i hvert fald et løfte, at det skal ske. Og evangelieteksten siger så, nu sker det. Nu kommer det. Og det gør det, fordi nu er først Johannes Døberen blevet født, og det er Zakarias, hans far, der synger om det, der sker nu. Døberen er kommet for at bane vej for frelseren, som skal gøre noget. Du, mit barn, skal kaldes den højestes profet, for du skal gå foran Herren og bane hans veje og lære hans folk at kende frelsen i deres synders forladelse. Det var hans opgave, hans døberen, at bane vej for frelseren og lære hans folk at kende frelsen i deres synders forladelse. Det er adventstidens glade budskab midt i den barske virkelighed, at Gud kom for at frelse os, og han kom for at gøre det ødelagte godt igen. Og hvordan vil han gøre det? Jo, han vil oprejse frelsens horn, bliver det sagt. Og hvad er så det? Fordi det vil langt de fleste i Danmark jo ikke ane noget som helst om. Frelsens horn. Det tror jeg er ret fremmed for os. Det var helt nærværende for dem, som stod og lyttede til Zakarias, der sagde det. For det første, så siger Zakarias det jo inde i templet. Han står i templet, hvor de har været i gang med at omskære Johannes Døberen, som 8 dage gammel. Og så kan han jo sådan set bare pege hen på alteret og sige, Gud vil oprejse frelsens horn. Og så kunne de se derhen på alteret, hvad det var, han snakkede om. Fordi enhver helligdom på den tid havde et alter, hvor der skulle bringes ofre. Det stod der også i templet. Og vi har fundet nogle af de helligdomme, der gik forud. Det her det er billedet af en helligdom i Beersheba, eller sådan set bare af alteret.
som man har brudt ned, som man så samlet det. Men det har nok set sådan nogenlunde sådan her ud. Man har fundet en tilsvarende i Shiloh. Der har man fundet den, fordi den er hugget ud i klippe, så den forsvinder ikke sådan lige. I et stykke hugget ud i klippe. Og de har så set sådan her ud, de her altre, som skulle være i helligdommen. Og der kan I godt se, at ude i enderne, eller ude i hjørnerne, der er der ligesom sådan en spids op. Det var altrets horn. Så det kan han jo bare pege hen på og sige, han har oprejst os frelsens horn, som de her horn også blev kaldt. Og så kunne de tænke over, ja, hvad er det nu lige, de handler om? Og det skal jeg komme tilbage til. De har kendt det, fordi det har været noget, som man har brugt i århundreder, de her horn. Den havde 2 funktioner, hornet. For det første, altså den har ikke så rigtig nogen praktisk anvendelse, men når man havde bragt ofre ind i templet, så kom man jo altså med et offerdyr, og blodet havde særlig betydning. Og det her blod, det skulle smøres på hornene. Det var ligesom tegn på, at nu er synden sonet. Nu er synden fjernet fra den, som kommer med offerdyret. Det er den ene betydning af altrets horn, som bliver kaldt frelsens horn. Det andet, det var sådan en ordning om fra Gud, at man kunne, hvis man var i fare, så kunne man flygte ind i templet og gribe fat i et af de her horn. De vender sådan mod de 4 verdenshjørner, så man går ind, griber fat i det, og så er der helle. Ligesom når man lavede tage fat i skolegården, da vi var børn, så kunne det være, at vandhanen var et sted. Hvis jeg var løbet derhen og taget fat i den, så havde jeg helle. Det her, det galt bare noget langt mere alvorligt. Det var simpelthen redning fra at dø. Her blev jeg reddet fra at dø. Så når Zakarias taler om frelsens horn, så har de nøjagtigt vidst, hvad det handlede om. Frelsens horn er der, hvor Gud han skaffer soning for synden, og det er der, hvor der er redning fra døden. Og så kan I godt høre, at de her 2 ord, som vi startede med, der går lidt igen, de samles ligesom i det her med frelsens horn. Synden og døden er overvundet. For nu har Gud oprejst os frelsens horn gennem Messias, der skal fødes. Vi møder det også nogle gange i Gamle Testamentet, for eksempel kong David, som bliver forfulgt af Saul og ved at dø, og så griber han fat i frelsens horn, må vi gå ud fra. I hvert fald så synger han sådan her i en lovsang, der sådan svarer lidt til Zakarias' lovsang, og som kunne måske være inspirationskilde til det, han taler om. Der siger David sådan her om Gud: Jeg elsker dig, Herre, min styrke. Herren er min klippe, min borg, min befrier, min Gud, mit bjerg, hvor jeg søger tilflugt, mit skjold, min frelses horn og min fæstning. Hvad det han siger, det er: Gud, du er min frelses horn. Du er den, som har skaffet mig soning for min synd. Du er den, som har skabt mig redning fra døden. Og det har han jo lige helt konkret oplevet. Gud blev hans redning. Gud som redningsmanden. Så at tro på Gud er en styrke, en klippe, en borg, befrier, frelses horn. Derfor var det ikke helt mærkeligt, at man også fra Jesu egen tid havde en forventning om, at Messias skulle bringe frelse med sig, og derfor ville man også kalde Messias for frelsens horn. På Jesu egen tid, der var det sådan, at man havde en bøn i synagogerne, som hedder 18-bønnen. Det er 18 velsignelser. Man beder den stadigvæk i dag i enhver jødisk synagoge dagligt. Det har Zakarias med sikkerhed også gjort. Og den lyder sådan her. Blandt andet: Få Davids skud til at spire hurtigt frem, din tjener, og ophøj hans horn ved din frelse. For vi venter på din frelse hele dagen. Velsignet er du, Herre,
som lader frelse blomstre. Kan I forestille jer det? At Zakarias han har sikkert stået mange gange og bedt den her bøn, og dem, der er kommet til gudstjeneste, også i templet den her dag, de har hørt den her bøn mange gange. Måske har de endda hørt det. Lige inden, at Zakarias han så stiller sig frem og siger, nu er frelsens horn oprejst os. Og så vidste de godt, hvad det handlede om. Nu er Messias kommet. Ham, som skal redde fra døden. Ham, som skal sone synden. Det, som er vores virkelig store og barske virkelighed, det har han frelst os fra. Vi skal fejre frelsens horn om 10 dage. Jesus, der fødes. Og Zakarias, han vidste helt sikkert en del om det her med frelsens horn, at det handler om redning og soning. Men han har nok ikke vidst, hvordan. Altså, at Jesus skulle dø for at sone synden. At Gud selv ville dø. Han har nok heller ikke vidst, at Jesus ville opstå igen. Og det var det, som det handlede om. Men han anede, at frelsen gennem Messias handlede om soningen af synden og om overvindelse af døden. Og det er virkelig gode nyheder, som forandrer vores tilværelse fuldstændigt. Vi er ikke længere mennesker, som bare visner og dør. Det, som skulle råbes, mennesket visner og dør, der bliver der nu råbt, ja, men vi opstår igen til evigt liv. Vi står ikke til dom, for synden er sonet, og vi står ikke til bare at dø hen, for vi skal opstå. Og det forandrer vores liv fuldstændig som mennesker. Efter prædiken her, der skal vi synge en julesalme. Nogen vil nok tænke, var det ikke lidt tidligt at synge den? Fordi det er julebud til dem, der bygger, og der er jo ligesom nogle dage til jul, kan man sige. Men jeg har valgt, at vi skal synge den alligevel, fordi at, den er skrevet af en, der hedder Jens Christian Hostrup. Og ham, som har skrevet den her smukke salme om julebudet, som er til dem, der sidder i mørket og dødens skygge, han oplevede selv det, han synger om. Han mistede sin kone, og ikke nok med det, så mistede han også 3 børn. Og ikke nok med det, så var han faktisk også ved at blive blind, da han skrev den her. Så han ved om nogen, hvad det vil sige at sidde i mørke og dødens skygge. Og han vidste, hvad det stigende mulm er. I hvert fald både sådan fysisk stigende mulm, stigende mørke, men også i sit hjerte. Når man tænker på hans historie, så fatter man jo næsten ikke, hvordan kan man komme videre fra det? Hvordan kan man leve på den måde? Og det ved jeg faktisk ikke, hvordan man kan. Men i hvert fald, så siger han selv noget om det i en juleprædiken. Der skriver han sådan her om sangen Julebudet, og om vores budskab, julebudet fra Gud, at vi er ikke ude af dødens skygge. Det ved han godt. Men der er noget at sige, og han siger sådan her, men julelyset kan dog, hvor det skinner til os igennem hans ord, tage den istende kulde bort fra dødens skygge, så at hjertet ikke stivner deri, men kan elske og håbe. Er det ikke fantastisk udtrykt? En dyb erfaring af, at døden kan være så isnende kold, at hjertet stivner, og vi kan næsten ikke komme videre. Vi kan ikke elske længere, vi kan ikke håbe længere. Men midt i den her isnende kulde fra døden, så kan man faktisk godt finde noget at varme sig på. Lidt ligesom hvis man går ude i en rigtig, rigtig kold vinterkulde. Hvordan holder man det ud? Ja, man kan være godt klædt på, men man kan jo også finde noget at varme sig ved. Og det betyder ikke, at kulden forsvinder, men det betyder, at man kan holde kulden ud. Og sådan er evangeliet også. At Jesus har købt os fred med Gud,
Og han har givet os et håb om evigt liv, og at døden ikke skal få det sidste ord. Han har givet os håb om, at vi skal se vores kære igen. Og det er noget at varme sig ved her i kulden. Ikke sådan, at kulden forsvinder, men sådan, at vi har noget at varme os ved. Og jeg er helt vild med Paulus, som selv sidder midt i nød og elendighed. Han er højst sandsynlig på det her tidspunkt fængslet. Og så siger han sådan her: i alt er vi trængt, men vi er ikke stængt inde. Vi slås til jorden, men vi går ikke til grunde. Vi er tvivlrådige, men ikke fortvivlede. Så begge dele kan altså godt være til stede. Fortvivlelse eller modgang. Men det har ikke det sidste ord. Vi er ikke helt slået hjem i ludo. Vi er ikke slået til jorden. For vi har noget, der kan gøre, at vi kan holde ud i kulden. Og derfor kan Hostrup også sige sådan her, at julebudet åbner udsigten fra det lave, trøster mildelig mellem grave. Og at julebudet skænker os fred til at vente på enden god. Fred med Gud, for synden skiller os ikke længere fra Gud. Og fred til at gå vores egen død i møde. Så han kan synge, glæd dig, da kun du menneskesjæl stinger en orm endnu din hæl. Altså selvom der kan være noget, der gør ondt, så glæd dig samtidig med det. Over at der er et håb. Og så synes jeg, det er fantastisk sagt det her med, at når vi varmer os ved evangeliet, så stivner hjertet ikke i kulden, men så varmes hjertet, så vi kan elske og håbe. Altså det her med, at hjertet ikke stivner deri, men kan elske og håbe. For der sker noget for os, når vi varmer os ved evangeliet. Der sker det, at så kan vi faktisk på en sand måde gå ud i livet med tro og med håb og med kærlighed til at elske vores næste. For vi er ikke helt fortvivlede. Og med håb, også med at opmuntre andre i det håb, vi har. Vi skal altså gribe om frelsens horn, som er oprejst for os. Og den finder vi ikke kun i templet, men den finder vi faktisk også her i kirken. Lige der på alteret. Der er godt nok ikke sådan nogen, der stikker ud, men der står en kande med vin og noget brød. Og det gør det samme. Det er offeret for os, som skal forsoning for vores synd, så vi ikke skal møde Guds dom. Nu er det slut med dyreofrene i templet. Nu er offeret bragt, og det får vi del i, når vi tager del i nadveren. Nu kan vi løbe op og gribe om det, som giver os redning fra døden. Og det har vi lov til, uanset om vi forstår det eller ikke forstår det, så kan vi gribe om brødet og vinen, Jesu legeme og blod, syndernes forladelse. Vi kan gribe det, og så er det vores, uanset hvor meget vi forstår af det. Frelsens horn er oprejst for os. Jesus, frelseren, blev født, og nu får vi del i det, han har gjort. Amen. Lov og tak og evig ære være dig, hvor Gud Fader, Søn og Helligånd, du som var, er og bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Herre, vi beder dig for alle, for hvem advent og jul er tung. For dem, der savner en, de har mistet. For dem, der mærker smerten over ødelagte relationer. For ensomme, hjemløse, indsatte og alle, der føler sig sat udenfor. Værn du om de gamle og de ufødte. Lad julelyset fra din søn tage den isnende kulde bort fra dødens skygge, så hjertet ikke stivner, men at vi kan elske og håbe. Vi beder dig, når vi ser, at vi er som græs, der tørrer ind og visner, så lad os samtidig høre dit trøstens ord.
at vores skyld er betalt, at Kristus er vores tilflugt og frelsens horn, så vi i tro kan gribe det og gå fri af dom og straf. Herre, styrk os ved evangeliet, så vi ikke stivner i kulden, men varmes af din nåde, og så vi kan leve som mennesker, der har fået fred med dig, og derfor også selv kan elske, tilgive og håbe midt i denne verdens mørke. Velsign din kirke, velsign vores menighed her, vores hjem og familie. Velsign vores konge, Frederik 10. og hele det kongelige hus, og giv visdom og tjenersind til alle, som vi har valgt i vores land til at lede og styre. Og vi beder dig til sidst, lad os leve og dø i denne trøst, at vi hører dig til, og at du engang vil føre os ud af mørket og dødens skygge, ind i dit evige lys ved Jesus Kristus, vor Herre. Amen. Så er der lidt meddelelser. I dag har vi nadver, og det er jo som sagt alkoholfri druesaft, vi bruger her, så der er alle velkomne. Og så har vi samlet ind til julehjælp. Der er også nogen, der har søgt, og det er jo rigtig dejligt. Vi skal ud og uddele lidt af den her hjælp. Der er iblandt dem også nogle børn, og vi vil gerne give dem en god gave med. Så hvis man har lyst til at donere en julegave til et barn, og gaven skal koste sådan omkring 150-200 kroner, så må man meget gerne henvende sig til mig her efter gudstjenesten. Så har jeg ikke et navn, men køn og alder, så I kan se, hvor man sådan nogenlunde skal købe til. Så bare prik mig på skulderen efter gudstjenesten her, hvis det er noget for dig. Næste søndag er der gudstjeneste ved Karl Lund. Det er her i Fællesvang kl. 9, og der er også kirkekaffe, og så er det 10:30 i Vorgod. Og det er sådan en speciel gudstjeneste, hvor han kun lige har valgt et par af salmerne, og så resten, det er nogen, man selv kan komme og foreslå. Så det er sådan lidt fælles salmesang, så vi er klar til julen. Det plejer at være meget hyggeligt. Så vil jeg også allerede nu nævne lidt om julens gudstjenester. Juleaften der er der gudstjeneste i Vorgod kl. 11 og kl. 3, og så er der her gudstjeneste her i Fjeldsvang kl. 13:30. Og juledag, der er der gudstjeneste kl. 9:30, skal man lige huske, her i Fjeldsvang og 11 i Vorgod. Og det er mig, der har alle de her gudstjenester her. Til gengæld så får vi besøg af nabopræsten, Andreas Galbert Knudsen, anden juledag, som har gudstjeneste 10:30 her i Fjeldsvang. Her i december, der samler vi ind særligt til Blå Kors. Og nu så jeg lige nyhederne i går, at de sagde, at der er rigtig mange børn og unge, som har en rigtig svær tid. Så der er meget brug for hjælp. Og det er noget, som de er meget optaget af i Blå Kors her i december måned. De driver jo også væresteder, som bestemt også er vigtige for mange udsatte i den her tid her. Og meget andet godt arbejde, så giv gerne en god gave til dem. Nu vil vi rejse os og med apostlene tilønske hinanden, hvor Herre Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen. Vi synger nummer 129. Julebuder til dem, der bygger her i mørket og dødens skygge. Det er det lys, som aldrig slukt. Ja, det stigende mål på flugt. Åbner udsigten fra det lave, trøster mylder lidt mellem grave. Julebudet i vinterens vonde,
dødens varme ånde. Mennesket falde til frelservand. Menneskets adel på ny erkendt. Hjertets ret til at kæmpe og vinde. Evig fastslået trods hver en fjerne. Julebuden og storm og torden melder giver fred på jorden. Fred til at stride vor strimmel må. Fred til at vente på enden går. Farven kun trøstet med god. Fred for båden. Julebudet til dem, der græder, det er vel til evig glæde. Glæd dig, da kun du mennesker sjæl stænger hen ormen endnu din hal. Farven kun trøstet, hvad Gud har givet. Løft dit hoved og tak for livet. Opløft jeres hjerter til Herren. Lad os prise hans navn. Vi takker og lover dig, Gud Fader almægtige, ved Jesus Kristus, vor Herre. Du skabte himlen og hele dens hær, jorden og alt, som er derpå. Liv og ånde giver du os, mætter os dagligt af din fylde. Derfor vil vi med hele din menighed på jorden og i himlen, i kor med alle engle, synge din herligheds lovsang. Hellig, hellig, hellig er Herren, Gud den almægtige. Himlen og jorden er fuld af din herlighed. Hosianna i det højeste. Velsignet være han, som kommer i Herrens navn. Hosianna i det højeste. Opstandne Herre og Frelser, du som selv er til stede iblandt os med al din kærligheds rigdom. Giv os at modtage dit legeme og blod til din ihukommelse og til stadfæstelse i troen på syndernes forladelse. Rens os fra synd og styrk os i det indre menneske, at du må bo ved troen i vores hjerter. Gør os faste i det evige livs håb. Giv os at vokse i kærligheden, for at vi med alle dine troende må blive et i dig, ligesom du er et med faderen. Amen. Fader vor, du som er i himlene, helliget blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vor daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. For dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Hvor Herre Jesus Kristus tog i den nat, da han blev forrådt, et brød, takkede, brød det, gav sine disciple det og sagde, tag det og spis det, det er mit legeme, som gives for jer. Gør dette til ihukommelse af mig. Ligeså tog han også bæret efter måltidet, takkede, gav dem den og sagde, drik alle heraf. Dette bærer er den nye pagt ved mit blod, som udgydes for jer til syndernes forladelse. Gør dette hver gang I drikker den til ihukommelse af mig. O du Guds lam, med korsets skam, du bar al verdens synder.
videre. Næste sang. Vinters frosne dyne har lagt sig over land og sind. Men lysgem kommer nu til syne, når julens glæde synges ind. For løftet søn i Bethlehem er himlens lys på jord, så vi kan finde vejen hjem til Gud, hvor fred og glæde bor. For mange tomme håb vil falde, og verdens falske lys dø ud. Men kryb af barnet giver alle et sikkert håb om liv med Gud. For løftet søn i Bethlehem er himlens lys på jord, så vi kan finde vejen hjem til Gud, hvor fred og glæde bor. Vi lever her med sorg og skygge, men englen sur giver fred og mod. Når mørket truer, er vi trygge, fordi han kom i kød og blod. Forløste søn i Bethlehem er himlens lys på jord, så vi kan finde vejen hjem til Gud, hvor fred og glæde bor. Nu tændes 1000 julelys på jorden mørk og rund, og 1000 stjerner stråler ned fra himlens dyblå bånd. Og over land og by i nat går julens glade bud, at føde Herren Jesus Krist, vor frelser og vor Gud. Kom milde stjerne med dit lys, som over Bethlehem, og lad det skænke håb og fred til hvert et hus og hjem. I hvert et hjerte koldt og mørkt send du en stråle blid, en stråle af Guds kærlighed i denne juletid.
den korsfæstede og opstandne frelser, vor Herre Jesus Kristus, som nu har givet os sit hellige legeme og blod, hvormed han har gjort fyldest for alle vores synder. Han styrker og opholder os derved i en sand tro til det evige liv. Fred være med jer. Amen. Vi synger nummer 84, vers 5 og 6. Han er den rette glæde sol, som lyser fra Guds nådestol. Ved ham Guds søn det lysne må, ud i vort hjertes smukke vrå. Jeg hjertets dør vil åbne dig, Jesus drag dog ind til mig. Jeg ved din nåde lad det ske, at jeg din kærlighed må se. Lad os alle bede. Vi takker dig, Herre vor Gud, almægtige Far, fordi du i din barmhjertighed vederkværer os med disse livsalige gaver. Vi beder dig, at du vil lade dine gaver komme os retteligt til gode, til at styrke vor tro, grundfæste vort håb og gøre den indbyrdes kærlighed levende iblandt os. For din søns, Jesu Kristi, vor Herres skyld. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit ansigt mod dig og give dig fred. Amen. Amen. Vi synger nummer 114. Hjerte, løft din glædes vinger over mål underfuld. Englesangen klinger, hør og mærk de toner søder. Himlen lyt, melder nyt, Kristus lod sig føde. Gud, vor Fader, gav i nåde julenat os en skat, herlig overmåde, for at frelse os af nøden. Steg herned, kærlighed, stærkere end døden. Som tunge stiger træde, stands og hør, her er dør til den sande glæde. Og i huset inden døre, trøst os ved, slig en fred, ingen sorg tør røre. Er i fattige arme en kunstig, han er rig og har hjerte varme. Fyldt af forår er hans lader, og han hul skifter guld, som gør hjerter glade.
så lad til ham og svare. Mange få, store, små, i en samlet skare. Ingen tør ved rejsen kysser Jesu navn som en barn vil på vejen lyse. Priser brødre vor i bygge, det Guds ord som til jord, komme liv og lykke. Genlyd juletoner søder, sommerklang, englesang, Kristus lod sig føde. Lad os alle bede. Herre, jeg takker dig, fordi du har lært mig, hvad du vil, at jeg skal gøre. Hjælp mig nu, min Gud, at jeg må holde fast ved dit ord, og i liv og død styrkes og trøstes derved. Amen.